jeg er ved at stjæle din kæreste. Midt om natten. Oh yeah. Hun lod sin kåbe falde på Susanne. Ved du hvad jeg tænker på? Hun var den skønneste af dem alle. Nå, så du har udspioneret flere vagt, Christian. For satan! Tag mig med til dit drømmeland. Hvordan fanden er du kommet ind i min lejlighed? Det kan da være lige meget. Hvordan kan du sige nej til den her flotte overkrop? Har du ikke lyst til at lege? Jeg skulle faktisk lige til at lege klister. Nå, jo, ja, det kan vi godt. Hvordan går det? Papirsilhuetter er den fineste slags. Voksne, det blev vi. Hvad siger du? Åh, ikke noget. Jeg har aldrig hygget mig så meget i mit liv. Hvad glor du på? Sikken voldsom trængsel og alarm. Seriøst, kigger du på min patter? Nej, nej. Tror du, jeg lægger op til lapdance, eller hvad? Hvad du vil, du vil jo gerne. Jeg tror, vi har gjort det før. Ej, nu har jeg aldrig kaldt du mig luder nu. Nej, nej. Hun sagde lille. Ja, det gik jo ikke så godt, hva' Christian? Du kan godt slappe af. Om lidt bliver her stille. Og mamma mia, tager os af mamma mia sammen. Hvad får du så tiden til at gå med side? Jeg sælger bananer. Seriøst. Og husk nu sangen, Christian. Køb bananer, køb bananer, køb bananer her hos mig. Nå, Sineke, fik du damen på? Nej, far, fordi da jeg gemte mig ned i en bus, du sagde vel hjælp, så blev jeg luret på af en gammel mand. Søn, så gik der 25 år. Ja, jeg ved det godt, far. Du behøver ikke at køre i det. Ja. Så fik vi halvdelen af pizzaen over. Åh, det er helt hen i vejret, det her. Ja, altså, den er rund. Altså,